Hej, mit navn er Christian. Jeg er ansat her hos Bugge Holm, og i dag der vil jeg gerne fortælle jer lidt om Sigmas 2-7 centrifuge. Centrifugen her er den mindste centrifuge i deres lineup, der kan spinde 15 50 ml Falcon-rør, og den kan spinde helt op til 4000 omdrejninger eller 2540 RCF. Desuden så kan man få den med forskellige typer af rotorer, hvis man ønsker at spinde andet end lige Falcon-rør. Derudover så har den en række af forskellige programmerede programmer i forvejen, herunder to accelerations- og decelerationskurver, som vi kan gå ind og sætte hernede under programsystemerne. Og den kommer med indbygget ubalancesensor og en vedligeholdelsesfri motor, så den altid er nem at anvende og klar til brug. Så kort sagt, en nem lille centrifuge til et hvert laboratorium. Ønsker du at høre mere om Sigma 2-7 eller Sigmas andre centrifuger, så kan du finde den på vores hjemmeside, hvor du også kan finde mine kontaktinformationer. Tak fordi I så med.